Hej, det er Matti fra CPH Osteopati. I den her video der skal vi snakke en lille smule om vores skelenermuskulatur, som er noget muskulatur, der sidder her på forsiden af halsen. Den her video den henvender sig til dig, som føler, at du har spændinger omkring halsen, spændinger i nakken, eller måske kæbe- eller øresmerter. Men i høj grad også til dig, som måske har nogle prikkende, summende, stikkende sovnefornemmelser ude i armen, eller har en fornemmelse af kulde eller krampeproblematik ude i armen. Alle de her ting kan nemlig skyldes vores muskulatur på forsiden, skelenerne. Lad os prøve at kigge en lille smule på anatomien omkring det. Fibrene fra vores brachiale plexus, som er en samling af nerver, der går ud til armen, jamen de passerer en snæver kanal mellem to muskler, den anteriore skelenermuskel og den midterste skelenermuskel. Som I kan se her, så er der ikke særlig meget plads, og hvis muskulaturen spænder op, eller hæver, eller der opstår et problem af en anden karakter, jamen så vil passagen indsnævres, og det kan klemme på nerverne. Men det kan også klemme på blodtilførslen, og derfor så kan man få nogle problemer med en kold hånd eksempelvis, eller kramper. Årsager til problemet, det kan godt være arbejdsstillinger, sidde foran en computer på en kontorstol, men det kan også være låsninger i nakken, nakkehold, spændinger fra halsen, spændinger fra ryggen generelt, men det kan selvfølgelig også være på grund af et uheld, som et piskesmæld eller en hjernerystelse. Problemet kan også opstå efter et traume, som f.eks. et brækket kraveben, eller andre problemer i forhold til hals- og brystkassestrukturerne. Behandling af problemet vil altid indebære, at vi prøver at finde årsagen til det. Vi vil prøve at teste af for mobilitet og af nakke, af brystkasse, af ryg, måske helt ned til bækkenet, især måske i skulderen, og prøve at behandle stederne lokalt. Men vi vil også altid prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad der kunne influere området og finde den årsag til, at problemet måske opstår. Vi instruerer altid i øvelser. Vi prøver altid at give dig en masse redskaber til, hvordan du kan hjælpe dig selv. På vores hjemmeside der kan du læse meget mere om det her problem, især i relation til hele vores TOS, altså Thoracic Outlet Syndrom problem. Tak fordi du kiggede med.